Så har vi Los Musi. Den skal ikke lige være for høj her. Frækt. Kampagne burde bare køre. Jeg tror også kun. No. Kan du det? Fordi du har. Ja, så altså, du hører mig både her og så på streamen jo. Jamen det er jo bare et spørgsmål om du vil sidde og se streamen, eller om du bare vil sidde og hygge med jo. Ja, bare gør det. Ja. Nu skal jeg lige have gang i det her. Mr. Max! Vi kan ikke høre på den person, du snakker med. Nå. Det vil sige, at jeg skal ind og have tilføjet Discord også. Det kan være, det er derfor streamer mode is enabled. Det kan være, det er for, at den piller jer fra, så. Men nu gør jeg lige sådan. Så prøver vi lige se, om ikke I kommer med nu så på lyden. Og så lad os se, så var der det med lyden her, og play, og sandbox, random island, ja, det er sgu fint nok. Max, så kan det være, det virker nu. I'm not sure, my friend. Så må jeg heller lige skrive tropico 4. Tropico. Sådan der, opdaterer. Ja, lækkert. Ja, det var den, vi snakkede om, ikke? Exacto mundo. Generate, ja, det er fint. Let's go. Jeg ved det ikke. Kan stadig ikke høre dem. Nå, men så skal jeg nok ind og tilføje dem i OBS lige. Hvad skal den så capture? Audio input capture. Jeg ved, om det er den. Headset mic. Nej, det er. Så må det være audio output. Må jeg lige fjerne den der, og så audio output capture. Der, og mine høretelefoner. Corsair Gaming headset der. Bum. Sådan måske. Så må vi prøve at se, om det hjælper noget, det der. Om den så lige opdaterer, og det gør. Hallo. Så ja, lad os se, World Economy. Foreign aid boost, det var nice. Commodity price, tourism, gambling, fiend. Fiend. Nå, er det ikke det der spil, hvor der sådan er fire landstater? Fidel Castro. Man skal næsten være Fidel, ikke? Fidel Castro. Han er jo en flot fyr, jo. Eller var. Nu er han jo så død. Vi skal være Fidel. Hvad så, gutter? Hvad så der, gutter? Hvornår starter Nora R? Nå ja, godt spørgsmål, Max. Og nu kan du høre dem. Nice. Hvad hedder det? Nora R starter op igen. Det er den 14. august, at I skal starte igen, ikke? Nej, 7. Hvad? Den 7. august. Nej, I starter jo. Den 14. Nej, vi starter den 7. Kim. Nej, hold nu kæft. Jo, gør vi da, det har vi altid gjort. Nej, det ved jeg godt, I har gjort, men det er skubbet en uge jo. I skal først til skolen den 14. august. Så det vil sige, at vi har 4 uger endnu? I skal sagtens ikke komme den 7. Nej, vi har 3 uger. Ja, 3 uger tilbage. Ja, I skal ikke komme den 7. i skole. Der skal mig og Mikkel arbejde og lave planer. Der skal vi lave secret plans.
Hvorfor er den rykket til den... Jamen, vi fik også en uge senere ferie, jo. Jeg ved ikke, hvorfor de har flyttet den. Ja, okay. Nå. Så... Ej, med fred. Ja, yes, ja, det er da vildt nok lige at få lige pludselig opdage, man har en uge 6 og ferie. Ej, det er da sådan en rimelig win for dig, det der, Silas. Lækkert. Kildom, man. Fucking sjovt. Ej, Max, jeg føler for dig. Ej, ja, han skal starte tidligt. Den fjerde. Det er godt nok, Max. I kan bare komme i gang. Men Max, du er færdig. Skal du, hvad var det, du skulle på handelsskole, eller hvad fanden var det? Du skulle starte på. Hvad er det for en, den der tentment? Den er stor. Ej, den er fin. HTX. Lad os bygge den. HTX. De skal bo herude. Der. Og så skal vi lige have sørget for at bygge noget, så vi kan tjene nogle monies. Kimi 8. skal vi så indlægge ud og... ud og... feste. Gik på noget efterskole. Gik på efterskoler. Eller er det gymnasiet, vi skal? Vi skal nok ikke ud og kigge på efterskoler, jo. Nej, vi skal i hvert fald ud og kigge på de der... Altså, vi har jo det der brobygning der. Hvor vi skal ud og kigge på de forskellige skoler, ja. Ligesom for eksempel, vi skal op på gymnasiet og sådan noget. Men ja. Og så ved jeg ikke, så overvejer Mikkel Oldenburg, eller han er i gang med et eller andet projekt, hvor at, der kommer noget ekstra brobygning og sådan noget også, der skulle være meget nice. Så lad os se, hvad han får finde ud af der. Nej, er Mikkel Oldenburg i gang med et projekt? Ja. Hvad er det? I ved, at han har nogle gode projekter i ærmet. Jeg ved det, han har aldrig glemt. Nej, vel? Ja, han har nogle planer. Så jo, der tror jeg også, han er ved at lave et eller andet lækkert til jer. Som skulle være ret godt. Så må du lige hurtigt bruge toilettet. Yes. Så skal vi have en farm, der kan lave noget. Hvad kan vi få? Noget sukker? Oh yeah. En lækker sukkerfarm. En sukkerfarm. En sukkerfarm. Nu må vi hellere lige sætte dem i gang, så de kan bygge det her. Jeg er spændt for at se, om den her planer, hvad det er. Hvor er jeg nu? El Presidente. Max, Max, kan du høre om, kan du også høre mit musik, og måske endda også lidt fra in-game? Nej, jeg tror så ikke in-game, der er, jeg har ikke rigtig så meget lyd på in-game, men kan man godt høre musikken, jeg sidder og hører? Jeg kan vide, om jeg egentlig bare, jeg kunne jo egentlig bare, den kan godt, det fede er jo faktisk, skal lige, kan... skal jeg lige tjekke musik og lyd og sådan? Ja, jamen jeg kan se, Max han ser også, han kan høre musikken. Det er fedt nok, fordi man kan jo egentlig også bare lade være med at capture musikken, og så... Okay, den skal skrues lidt ned. Alright. Det gør vi lige. Gør vi bare lige... Sådan der, sådan... Kim, jeg tænker, at musikken den skal lidt ned. Ja, okay. Det var sådan en højt. Ja, fair enough. Jeg tror... Lad os se. Sådan der. Nu skulle det gerne være bedre. Og ellers så må jeg jo booste min mikrofon lidt, hvis den er. Men den burde være bedre nu. Jamen ikke bruger du. Så det ikke er så højt. Jamen jeg har jo sådan en røde mikrofon jo. Nå, som jeg købte, så den er mega nice. Den er jeg rigtig glad for. Bum, bum. Hvorfor vil de have en restaurant allerede? Det var da tidligere at bygge en restaurant. Skal vi ikke lige have vores økonomi til at køre først? Indkomst 72. Oh shit. Det er ikke godt. Se, nu har vi Logic Camp. Vi har en sugar farm. De er i gang med at bygge lejligheder. Kan vi ikke få en mine med det samme? Og så kan vi tjene nogle penge på det. Hvor er den hen? Koster 3.000 at lave, men den giver så til gengæld også, hvis der er noget guld på øen.
Det er der så ikke. Rip. Rip. Hvad er det for en ø, jeg har fået her? Der er ikke en skid på. Der er noget jern. Ej, hvor surt. Nu laver vi lige en jernmine herude, og så skal vi lige have en vej til. Jeg kigger lige hurtigt chat, for jeg lige har lige løbet nogen farver yes. på mit. Så, så kan du også se, så kan du også vurdere, om det er et spil for dig jo egentlig, Fred. Så, ja, det tror jeg ikke, det er ude efter det, du beskrev der, men... Kan vi få en vej, der går derop? Oh, no. Nice. Jeg er stadig ikke forbygget den der endnu. Infrastruktur. Jeg er ret ny i 4'eren her, eller jeg kan ikke så godt huske heller, hvordan den fungerer sådan, så jeg kan ikke huske sådan, hvad jeg skal prioritere for nogle bygninger, og hvorfor nogen, der er vigtige. Og... Trist, at lagen er lukket ned, men det var dumt, at appen var flyttet det til ringe, in my opinion. Jeg synes også, det er mega trist, det er lukket, Max. Hold kæft, hvor har vi haft nogle gode oplevelser der sammen, synes jeg, og nogle gode lagen. Jeg ved så ikke, hvorfor du synes, at det var dumt af dem at flytte det til ringe. Jeg synes faktisk, det var et fedt move. Nok fordi det lukkede så hurtigt, på grund af, at der ikke kom så mange ringe. Ja, men for fanden altså... Jeg tror sgu ikke... Jeg ved ikke om så meget, om det var antal. Altså, det største problem var jo sådan set bare, at der ikke var nok folk til at drive det. Altså, der var ikke nok, der var interesseret i at bruge den tid på det, der skulle bruges på det. Vi skulle bare overtage det, Kim. Ja, det kunne vi have gjort. Det kunne vi selvfølgelig have gjort. Men altså, så havde det i hvert fald ikke kommet til at køre hver måned. Nej, nok ikke. Så skulle man måske gøre det som sådan noget, hver tredje eller hver fjerde måned. Hver fjerde måned, det vil være 3 gange om året. Så lave et lag 3 gange om året på Nordhavnsgrunden. Mm-hmm. Det kunne være meget nice, måske. Jeg ved det ikke. I don't know. Men ja, det var fandme ærgerligt. Jeg synes, at mamma også, det var hyggeligt med de lagen. Ja, altså, jeg var virkelig glad for dem. Jeg vil sige, det var en fed måde for mig også at være sammen med mine elever på og hænge ud på en lidt anden måde end bare hen i skolen. Altså det gav noget helt andet, og jeg lærte den måde. Det var en god måde for mig at lære mange af gutterne lidt anderledes at kende og have nogle fede oplevelser og sådan noget. Ja. Så det er lidt ærgerligt. Ej, det var den video, der gik galt, kan du huske det? Provides vehicle. Hvad var det for en video, der gik galt? Den vi filmede til lægen. Nå ja, desværre. Men ja, det var mega ærgerligt. Cola, ja, ja, ja. Eller hvad det var. Ja, det var fandme ellers hyggeligt. Provides vehicles. Transport goods all over the island. Jamen, vi skal sådan set bare have dem til at bygge den der skide bygning der. Hvordan ser min økonomi ud nu? Ikke god. Hvorfor kan jeg ikke, bare speede den? Så må jeg speede den op sådan der. Så byg den nu. Thank you. En mod skal lige godkende Max's besked, siger han. Vi har ikke fået det. Vi har ikke fået noget? Weird. Det er sgu da mærkeligt. Jeg vil lige se. Jamen jeg kan heller ikke se den. Hvor skulle den komme henne, siger du? Jamen det ved jeg ikke. Altså man må gå ud fra, at den skulle komme ind på chatten til jer, ikke? Men jeg kan jo heller ikke se det. Det er fordi, det er et eller andet automod-fis, siger han. Jamen det kan så også godt være. At der er et eller andet, hvis du sidder og skriver sådan nogle grimme ord. Det kan være, det er det, den bliver chokket over. Det er lidt træls, jeg kan ikke gå over i mit andet vindue her, uden den scroller helt ud til siden der. Mit ja, okay, jeg har den her. Har du fundet den? Yes. Okay, sweet. Jeg kan sgu godt komme i. Sådan der.
grunden til, at jeg synes, at det var dumt, det var fordi, at der var mindre plads. I Nørre Lyndse var der 80, og de var stort set fyldt hver gang. I Ringe fjernede de cirka 20 pladser, som man skulle finde et andet lag. Der er nok også flere, der vil køre til Nørre Lyndse end Ringe. Yes. Mærkeligt, Max. Tror du det, at der var flere, der gerne ville køre til Nørre Lyndse? Men det kan sgu godt være, du har ret. Altså, der var der i hvert fald lidt mere tilslutning i Nørre Lyndse, men jeg tror bare... Jeg ved bare ikke, om de ting, de kun hænger sammen på den måde, altså. For jeg synes bare, at Ringe er sgu da mere centralt, og lige ved motorvejen, og nemt at komme til på mange måder og sådan noget. Men det kan godt... Maybe you're right, I don't know. Jeg skal have lavet nogle flere farme, som kan tjene nogle penge. Tobak, kaffe. Lad os lave noget kaffe, en kaffefarm også. Den smider vi herude. Boom. Og den der... Kim, ja? er chat mørk ved dig også? Om den er mørk? Ja, skriften er hvid, og baggrunden er mørk. Nej. Super. Sådan, så laver vi lige en kaffefarm og en ananasfarm. Perfekt. Så kan de lige ligge der. Forhåbentlig snart tjene nogle penge til mig. Jeg skulle da være at kunne banke rot. Det er måske ikke så smart. Der var ikke pladsreservation i Ringe. Det er rigtigt. Det var nederen, de ikke havde fået sat det op endnu, Max. Men det viste jo også igen det der med, at der manglede nogen til at tage sig af det og gøre noget ved det. Ikke? Men så må man jo til tage nogle større lanes, hvis det er det, man har lyst til. Ja, true. Men får vi gjort det? Får vi gjort det, Maximus? Hvor lå den besked henne ved den mod, der godkendte beskeden? Pas. Max, jeg fik den bare i chat, og så blev jeg spurgt, om jeg ville godkende den eller blokere den. Fedt. Hvad fanden? Er der hul i min kop? Hvorfor spildte jeg alt det til? Nå, nej, men det er nemlig også det, jeg er bange for, Max. Jeg er også bange for, at vi ikke får taget tæppen mere. Og det er lidt ærgerligt. Hvad betyder den der lille en over der? I don't know. I prøver at overveje, Julie Greve skal til det her knaldet køre hurtigt. Ja, hvad siger du? Overveje, Julie Greve skal til det her knaldet køre hurtigt. Det er sgu da fedt. Så ligger hun der og hammer rundt på knaldet. Hvor sej. Safe and sound. Safe and sound. Safe and sound. Jeg tror lige, vi spoler et enkelt år eller sådan noget her, så vi lige kan se, om ikke jeg begynder at tjene lidt penge. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Altså, du mener... Ej, hvor det irriterende, den ikke kan det der. Du mener, Max, at det er mega dyrt at tage til... så fik jeg noget financial aid af Rusland og USA. Thank you. Du mener, Max, at det er mega dyrt at tage til andre lag, eller hvordan? Sådan der. Så fik vi også noget income. Nice. Og de fleste, de er sådan rimelig tilfredse nu. Loyalisterne. Kan vi godt have det der Childhood Museum? Kan være, jeg skal bygge det til dem. Hvad koster det museum, hvis jeg skal bygge det? Hvor blev Silas af? Toilet, tænker jeg. Nå, for helvede. Han har selvfølgelig også lige spist en hel pizza. Hvad koster den? 2.000 eller hvad? 2.000 bobberoonies. Skal vi smide den her op? Boom. Sådan der. Laver vi lige et museum. Så de kan blive glade. Fire nye immigrants to Tropico. Nice. Velkommen til. You immigrants.
Safe and sound. Safe and sound. Så har jeg fået nye emigranter. Er nogen, der gider at bygge det der museum, tak. Hvad kan de marker herude? Det er meget nærmest. Og de ligger også der nu. Hvorfor? Jeg har åbenbart ikke produceret nok endnu til at... wages, upkeep, production 364, meals provided 12. Huh. Hvis jeg nu helt fattede de her tal her, så ville det være nice. Construction shop, der har vi masser, der arbejder lige nu. I gang med Childhood Museum, det er fint. Ja, NPF, det er satme dyrt. Ej, det er ret dyrt. Så skulle man hellere tage til sådan. Det er også fucking fedt. Jeg tror hellere, jeg vil tage til sådan noget som GGI Festival. Okay. Er det ikke altså, lidt billigere, eller? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det koster. Men jeg har været henne, og jeg er jo altid henne. Desværre kan jeg ikke selv være med til NPF. Fordi ellers så tror jeg, det var den, jeg var taget til hver gang. Og jeg har jo også været med til den før i tiden, men ellers så vil jeg, eller jeg kommer altid om lørdagen og besøger NPF i hvert fald. Min lillebror, han er som regel der, så er jeg altid henne og sige, yo, what up? Så vil de gerne have en kirke. 6.000 koster den. What the fuck? Så er det også slut. Får I en kirke, så må I fandme stoppe nu. Værsgo. 6.000 for en kirke. Møjtelig dyrt. Ja, 565 kroner. Ja, det er selvfølgelig lidt peber. Men det er fandme også fedt, synes jeg. GG Festival har mange aktiviteter og så videre. Der er mange YouTuber også. Dog synes jeg måske, det virker som et lag for mindreårige end 17-årige. Ja, det er rigtigt. Okay. Hvor er GG Festival henne? Hvor er det henne? Og det bliver holdt. Det plejer at blive holdt på, hvad er nu det hedder? Er det på Fyn? Lokomotivværkstedet i København. Nå, det er i København. Så det er problemet også, at hvis vi skal derover, ikke? Så vil vi skulle betale for broen. Så alene køreturen derover, den vil blive røvdyr, ikke? Det er også lidt noget. Hvor bliver en pæne farvel? Det er Fredericia. Så der skal man ikke betale for den dyre bro. Nej. Han er stærk, ham der. Holy shit. Han bærer bare sådan en helt træ selv. Well done, mister. Strong. Strong man you are. GG Vinterfestival bliver vist holdt et andet sted. Okay. Kan du prøve at slå det op, Max, og prøve at tjekke, hvad det er for noget, nu når du alligevel er i gang med research-arbejdet? Jeg har gjort flere gode ting for dem nu, og nu er de bare mere sure på mig. Hvad fanden sker der for det? Healthcare er ikke så godt. Så de vil have et hospital, eller hvad? Jeg har sgu da bygget en flot kirke til dem. Sådan der. Religion plays an important role. You would be wise... to satisfy their religious needs. The building has no workers. Okay, så er nødt til at købe en worker udefra. Lad os få en worker udefra. Sådan der, så fik vi også solgt lidt af vores goods. Noget af vores kaffe og vores bananer. Now we're making money. Yay. Det er noget med, velkommen tilbage, Silas. Ja, tak. Jeg er blevet med, at GG gerne vil have et lag over i Jylland også, men det, jeg tror ikke, det er blevet til noget nu. Ja, det kunne da være nice. Hvad spiser du nu? Jeg spiser stadig pizza. Nej. Hvor... Slap af. Jamen altså, jeg var snid på toilet, og så blev jeg lige forstyrret af nogen til. Og så, min pizza, den er her stadig, for da jeg gik på toilet. Så... Jeg kommer om lidt. Yeah. Husk at frage. Jeg får fandme da også dem munchies nu. Får lyst til at spise alt muligt. De har ikke opdateret deres side, så kan ikke se det. Okay, Max. Ærgerligt. Lidt ærgerligt, men det er der ikke noget at gøre ved.
Vi må bare holde øje med det, og det kan jo være... Altså jeg ved, der ligger et LAN også, der bliver holdt. Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder, men det ligger oppe på Nordfyn. Jeg tror ikke, det er helt upopulært faktisk. Det er ikke så langt... jeg tror ikke, det er helt op omkring Kerteminde, men deroppe omkring, der mener jeg, der bliver holdt et LAN også. LAN gaming på Fyn. Ja, det er et eller andet LAN på Fyn, ja. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nu er jeg tilbage til den gamle LAN gaming. LAN på Fyn. Hvad fanden er det, det hedder, det LAN? Ej, når jeg søger på LAN gaming på Fyn, så kommer det ene video op. KF LAN er et større LAN party i Glamsbjerg på Fyn, for eksempel. Glamsbjerg. Hvor ligger det henne? Ligger til venstre for ringe, tror jeg. Gør det? Glamsbjerg. Det ved jeg. Ja, jo, det gør det ligger... også. Ja, du har ej, hvor er god. Hey, det ligger lige over Hårby. Ja. Så derude ligger der for eksempel et godt lag noget. Og det er da ikke, fordi det er så langt væk fra ringe ja. Igen. Op, kan det minde min bare. Jamen, det er en anden en. Det er en anden en. Oh. Så det er bare det, jeg mener, at der er forskellige... Okay, den er så også dyr. Standardbillet inklusive morgenmad begge dage. Plus adgang til alle turneringer 300 kroner. Så den er så heller ikke helt billig. Så slemt er det heller ikke. Nej, men jeg mener bare, at den anden den er billigere. Men okay, KF-LAN, det kunne man da i hvert fald godt. Ja, nu var LAN gaming Fyn eller Fyn. Jeg var til deres sidste LAN. Det tror jeg bare. Og det var dårligt stil, fordi der var sådan et møde, og mig, Ymer, og ja. Nikolaj, og jeg tror Markus, vi var de eneste, der var til det. Ja. Og der var sådan, det sidste. Ej, hvor blev vi kede af dem. Ej, det kan jeg fandme godt forstå. Ja, det var et fedt LAN, der mødte jeg en. Det var nogle mærkelige typer, der var til det LAN. Men ærgerligt. Jeg synes, jeg sidder med, at jeg har haft nogle fede LAN, så en af de fedeste, det er stadigvæk dengang, vi farvede Daniel Rasmussens hår rødt. Hold kæft, hvor var det klasse. Nøj, det var sjovt. Det var et godt LAN. Jeg kan huske, jeg synes, vi det har der... haft mange gode LANs. Der kom min kære Fogel. Halløj. Hey, er det Fogel? Ja. Mr. Fogel. Fod. Alt hvad du siger, det er live. Bare lige, ja. Bare lige så du ved det. Ja, du skal ikke sætte og fortælle om Celine nu. Hej Fogel, hvordan går det, min ven? Går fint. Long time no see. Mhm. Iskold. For helvede. Ej, fuck. Jeg så lige klasselisten for 8. klasse, der stod dit navn ikke på, så græd jeg lige en lille tår. Ja. Men det må man jo leve med. Allan, prøv lige at vente. Stod Carl Emil på klasselisten til vores Carl klasse? Emil? Nej, 7. NA. Ja, så kan han starte i vist. I 7. Ja. Han går da i 7. Ja, 8. NA. I 7. Jeg synes, jeg har hørt en lille fugl snakke om. Jeg er ikke huske. Hvor skal jeg lægge det her hospital henne? Det skal vel også ligge heroppe. Hvad spiller I? Jeg sidder og spiller noget Tropico på stream. Er det dig, der sidder og streamer? Ja. Ja, det er det så. Det er dejligt. Mm-hmm. Han er kommet på Twitch. Men... Ja. Så life is good, Mr. Fogel. Ja. Life is good. Yes. Er det godt? Ja. Er du glad og tilfreds? Du lyder lidt mut. Skal vi trøste dig? Ja. Nej. Hej, Brandøjle. Der er en anden. Jeg ved ikke, om det er. Der er en anden, der tager din stream. Brandøjle. Eller hvad sagde du? Hvad sagde han? Jeg ved det ikke. Du kan ikke finde ham hjemme. Hvad siger du, Fred? Nej, der er ikke noget overhovedet. Altså. Jo, kig lige serverlisten. Eller serlisten. No high school in Tropico. Mr. President. Jamen, vi går ikke så højt op i skole her på min ø. Nej. Okay. Jeg skal nok bygge en skole. What? Hun har en stor pande, hende der. Det er fordi, hun er så klog.
Det skulle da ligne i ældre model. 8.000 koster den high school. Aline. Fedt. 8.000 skal jeg give. Ved du hvad, skal vi ikke bygge det oven i de her shanties her? Det er bare folk, der ligger og freebier den og ikke betaler husleje. De skal sgu da ikke bo i sådan nogle shacks her. Hvad er de for nogle free riders? Bum! Og væk var deres hus. Var jeg en ond diktator. Hvor lang tid var sådan et spil der, cirkus? Jamen, det kan vare for evigt, faktisk. Altså, Minecraft V2. Ja. Det her, det kan du spille, havde nær sagt, indtil du går konkurs, eller folk de gør oprør, eller... Eller du bare har bygget alt, og der ikke rigtig er mere at bygge, for eksempel. Så det bliver man aldrig rigtig færdig med. Den der er ikke så god. Den der er fin. 15.000 indkom, det er også fint nok. Kan være, vi skal lave sådan et farmområde. Hvad er det derude? Og også en lille shack der. Farm, farm. Det er nogle fine farme, man er. Der bygger jeg skolen der. Også fint. Her har vi kirken, og klinikken er kommet, og der er endda også en, der arbejder der. Kirken har vi fuld gang i, det er skide godt. Okay. Okay, det må jeg give dig, Max. Det er jo godt nok godt lavet. Hvad siger Max? Han bestod din teoriprøve med 0 fejl. Sådan, velkommen i klubben. Jeg gjorde det samme, Maximus. Skarpt. Og så skal du bare vente på den 5. august, så kan du komme på glatbanen. Åh, det er så griner at være på glatbanen. Det er fedt. Det er fandme sjovt. Det kan du godt glæde dig til, Maximus. Der er ikke noget federe, end når det lige er glat og sådan noget, så bare kører jeg afsted og så hakke håndbremsen. Det er godt. Det er lidt sjovt. Hvor kan jeg bygge, hvis jeg nu bygger noget vej herover et eller andet sted, lad os lige prøve at se. Ned her, og så hele vejen ned her. Dertil. Så kan jeg bygge en farm mere herover, der kan ligge og tjene nogle penge. Farm. Så har vi korn, banan, papaya. Tobak, sukker. Lad os lave en papaya-farm. Hold ja. Den kan ligge der. Sådan. Så er det noget med, hvad er det nu for at lave industri? Lumber mill. Processes log into lumber. Furniture. This furniture processes lumber into furniture. Ja, så først skal man have den der, så den der. Okay, det skal jeg nok vente til, jeg har lidt flere penge, tænker jeg. En ny foreign expert, welcome. 7 nye immigranter, velkommen til. Åh, jeg er ved at have mange, der bor. 75 bor der på min ø nu. Hvor er min havn overhovedet henne? Hvordan fanden kommer de ind på min? Jeg har jo ikke nogen havn. Nå, den ligger herude. Der. Det er da lidt håbløst, jeg ikke har nogen ø eller nogen vej dernede til. Hvor er det henne? Infrastruktur. Der. Oh shit, kan jeg godt trække en vej så langt? Sådan der. Damn! Men så kan jeg jo godt bygge noget hernede ved havneområdet, fordi hvis jeg så bygger sådan en construction office og garage eller teamster office. Teamster office hernede. Bum. Og... Så der er 3, der sidder med uden at falde. Nice. Det er da dejligt og hyggeligt. Så tror jeg, falde. Construction office. Den der kan vi også godt bygge. Så tror jeg, at jeg godt nok at jeg lige skal passe på mine penge. Og der. Shit! Jeg har ikke mange penge. Ikke gå konkurs, ikke gå konkurs. Det er jo godt, jeg ændrede nogle af mine fejl, for ellers havde jeg haft fejl. Griner. Ja, jeg havde også en enkelt max, som jeg ændrede. En, som jeg var lidt i tvivl på, og så sad jeg, fuck, hvorfor så ændrede jeg den, og så havde jeg den heldigvis rigtig også, jo. Jeg tror, han spørger dig, Fred.
Ja, det, jeg kan ikke se, at de ikke har follow. Jeg kan bare se, hvem der har follow, og så kan jeg se, hvor mange lande. Ja, okay, på den måde. Men det er jo så også hyggeligt, og hvis det virker, hvis alt virker, som det burde gøre nu, så burde det også poppe op på skærmen, når folk de så vælger at follow. Jeg har fået sat det op nu. Du har lavet sådan en donate. Ja. Nå, du har lavet sådan en lille alert. Ja, jeg har siddet og leget lidt med det. Ej, jeg vil lige logge ind med en anden account og se, hvordan det ser ud. Ja, fedt. Men altså, den er meget standard nu. Jeg kan sikkert gøre meget mere ved den og sådan noget der. Det er, der skal rodes lidt med det. Ja, der er ingen, der bygger lige nu. Kom i gang, Jus. Jeg har snart ikke flere penge. Byg! Og sælg noget mere. Damn you. Tilvalg. Så må jeg... brugernavn. Nu hører jeg jo så... Nu hører jeg jo så... copyright fri musik, så det burde løse problemet. At vi ikke får noget problemer, og de ikke muter min video bagefter. Oh shit, jeg kommer til at rende tør for penge. Kom nu, sælge noget. Gør noget. God damn. No. Kan vide, jeg kan vel godt gå lidt i minus, bare ikke for lang tid, I guess. Jeg er nok kommet til at lige at bygge lidt for hurtigt. Fuck. Nej. Jeg skulle nok have ventet med at bygge ud dernede ved havnen, tænker jeg. Nu bygger de lige en farm mere her, som kan tjene nogle penge til mig. Men det tager sgu lige et års tid eller to, før den er giver nogle monies. Nej, sådan der. Så prøver jeg at trykke følg. Så burde du gøre komme med landet. Max, du har hørt musik fra Twitches godkendte musik, men de muted den stadig flot. Så hjælper det jo heller ikke meget, jo. Jeg håber, at det ikke sker. Nej! Hvorfor tog de ikke noget? Så er der ikke eksporteret noget. Oh no! Jeg skal ikke have flere immigranter ind og bo nu. Jeg er nødt til at lukke... fordi lige nu, jeg har ikke råd til at have dem lige nu, hvis ikke jeg får eksporteret noget. Sagde du, du har en follower-løb? Hvor har jeg noget? Den må da komme lige med. Så I den? Eller hvad? Var der ikke? Jeg har ikke set nogen endnu. Men den har du taget den ind på din OBS? Ja. Og jeg har også siddet og trykket test, sådan at jeg kunne se, når det så skete. Der kom den. Jeg har ikke set den. Ej. Ja. Hvor mærkeligt. Jeg kan ikke se den. Jo, der. Nu, der var den. Ah, ja, den skal lige flyttes lidt ind mod midten, men ellers så der meget godt ud. Den er fint. Ja, fedt. Skal du bare få en lille gif med, sådan som viser gif? Ja, lige præcis, lige præcis. Skal jeg nok hjælpe dig med på et andet tidspunkt. Fedt. Godt, Silas. Ja, vi skal lige have sat det op, så det ser ordentligt ud. Max Imports. Ship, no funds for imports, next freighter in less than a month. Hvad nu det? He's in love, dear president. Nej, hvorfor hun nu sur? Stop cutting our trees. Stop digging our soil. Ja, men det er jo ligesom nødt til for at tjene bare lidt penge til øen. Monkey lady. Nej, det, man skal have sådan et foreign office, for jeg kan... Prøv at se, er den ikke herinde et eller andet sted? Immigration office, ja, det er den. Fuck, skal vi bygge den også, så? Jeg bygger den. Jeg ved hvad. Jeg er en genial læg. Bare simpelthen en genial læg. Kan jeg se? Jeg må kunne se et eller andet sted, om der er arbejde til alle også. Et eller andet sted. Fuck. No. Hvor kan jeg se, om folk de har noget arbejde? Job. Der.
8 bill. Priests, miners, lumberjacks, farmers, doctors, dock workers, teamsters, teachers, students, soldiers, shopkeepers. 2 pensionerede, så der er jo faktisk ingen, der ikke har noget arbejde på min ø, som jeg lige umiddelbart kan se det. Det er jo ret fint. Altid os. Team Project Discord. Steam Labs. Ja. Det kan man se alle mulige ting. Ja, nemlig. Jeg bruger jo... jeg bruger jo noget, der minder lidt om det. Hvad hed den nu? Nå, det kan jeg ikke huske lige nu. Ja, Steam Labs. Hej, Diana-pigen. Ja. Velkommen til. Dejligt. Det irriterer mig, at man ikke kan se, hvem det er, der ser den udenfor. Ja, det ved jeg godt, men altså... Så så har vi klinik. Hvor fanden var det, jeg byggede skruen? Den er der, og jeg har 2 lager. Perfekt. Giv mig gerne med at lave et billede, så du kan putte ind til... Ja, fedt. Optur. Af Jimmy Tidre, Jones. Så får du lige en day. Næsten perfekt. Skal lige skal bare have bygget de der 200 Teamsters Office, Immigration Office, nice. Oh. Stream Elements, hvad fanden hed den? Nu når du spørger, Max. Stream Pro, bruger jeg. Stream Pro. Til at lave overlays og forskellige ting i. Så ja. Stream Pro hedder den. Jeg bliver nødt til at gemme det der. Så ja. Men altså, jeg går ud fra, at den har... den bygger på samme princip, jo. Som de andre der. Wait, så slår vi det. Ulla har i hvert fald været med ind og lige kigge, kunne jeg se. Hvorfor skriver hun ikke hej i chatten, så? Går vi her og savner hende? Jeg har, hvad hedder det, hun har skrevet, hun ikke magtet til at lave en profil. Nå. Jamen, kunne hun godt se det alligevel? Nej, det kan hun jo godt. Ja, selvfølgelig. Hun kan bare ikke skrive, jo. Det er rigtigt. Ude. Fod. Nej. Død hul. Du kan sidde død hul. Kan I være søde? Ingen skal dø i nogen huller her. Nej, dårlig stil. Ja. Sådan der, så tjener jeg lidt penge ind igen. Det er godt. Very good. Kan jeg ikke finde den Caribbean pay, average age, food quality. Er de rimelig tilfredse, de fleste af dem? Ja, for fanden, de er rimelig glade. Undtagen de der environmentalists. De kan ikke så godt lide, at jeg miner og udlægger træerne. Ah, nej, det er lige meget. Tænk skør. Og jeg har det bedste forhold har jeg med Rusland. Oh. Til gengæld har jeg ikke så godt forhold med... til gengæld har jeg ikke så godt et forhold til Mellemøsten. Ja. Oh, nej, så kommer der tager. De kan ikke så godt lide, at jeg har kirker. Oh. Ja. Selvfølgelig. Det er der ikke noget. Men jeg har gode forhold med både Kina, EU, Rusland og USA, så skal det nok gå. Tænker jeg. Ja. Så får jeg ingen ballade lige nu. Det er nok meget fint. Childhood Mancelium. Ja, men nu må de altså lige vente til, at jeg har tjent nogle flere penge. Så prøver vi igen. Min farms der, det kan godt være, det er dem, jeg skal have lidt mere gang i. Tror jeg. Yay, Ulla, hun kigger stadig med. Og hun sød, vi savner hende sådan. Ja, fedt gør. Havde jeg. Fred, savner du hende også? Stop. Nå, jeg savner hende også. Men det skulle da, det skulle da nice, Fred. Altså, mener du sådan, savner? Ja. Nå. Nu skal vi ikke mobbe, synes jeg. Nej, vi skal ikke mobbe. Nej, hjælp mig, Silas. Nej, men vi mobber ikke, men det er jo bare... Det er bare sandheden. Vi skulle bare lige høre, hvor meget han egentlig savner hende, jo, ikke? Fred, jeg prøver lige at sende et billede om det.
Gik fod i AFK der? Nå, okay. Arrange can solve... Jamen, det gør han jo altid. Arrange can solve food problems. Ellers så blev han rykket. Nå. Hvor du løb. Jeg skal lige spørge dig om noget. Jeg sender lige et... Eller også nej. Meal skip, no food rights and low. Ej, ved du hvad, det er lige meget. Jeg har omstemmer. Der skal være der. Bryder jeg ud til noget vand kun hernede, ikke? Ja, der er noget vand hernede. Er du færdig, fod? Hvad er nu det? Med hvad? Hvad skal de dumme ting? Det er sgu da lang tid siden nu. Vi har da ikke sagt nogen dumme ting. Nej, det var det. Det er kun fod, der siger dumme ting. Jamen altså, Kim, hvorfor... Det er næsten det samme. Ja. Kom nu med nogle monies. Hvorfor tjener jeg så lidt nu? Jeg hælder noget te op, så tror jeg, det går bedre med pengene. Oj, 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 oj. Jeg fortryder så meget, at jeg ikke købte det chokolade nede i Netto nu. Den er ikke godt det? Jo. Men der er nej, ikke lige med chokolade. Biler er bedre. Hvad? Biler er bedre. Biler er... Biler. Ja, det er det bedste slik, der findes. Det er det. Og det er det bare. Er det jo ikke, Rikke? Det smager mega godt. Er der nogen tilbage, når vi mødes om 3 uger, så vil jeg godt lige smage. Skal tror jeg ikke, at du har spist det hele. Åh, er det de der sure der? Nej, jo, det, de er også sure. Åh, det er de der biler der. Ej, de ser frøde ud. Det eneste, hvad fanden skal jeg... Hvorfor tjener jeg ikke flere penge lige nu? Tjener 14.000, bruger 2,5, 6,5 til. Jeg har plus på 5.500 jo. Give me money. Four new immigrants. Ja, men det sætter vi så en stopper for nu. Skilled workers. Nu gider vi ikke flere immigranter lige nu. Jeg har ikke råd til dem faktisk, før at min økonomi den bliver lidt bedre. Så skal vi nok åbne dørene igen. Sådan der! Hvor fik jeg de penge fra nu? Hvor kom de fra? Fuck, jeg fik mange der. Jeg må have solgt et eller andet. Fedt. Fordi så kan vi nemlig bygge... Har de alle sammen et sted at bo? Har de ikke det? People overall happiness. Housing quality. Okay, de bor af lort. 34%. De har virkelig nedtur på. Okay, så må vi hellere bygge mega nice hus til dem, de kan bo i. Så skal vi have et hus til the rich ones. Housing. Bunkhouse. Cheap low class housing. Apartment block. Country house. Her er et house. Det er et af de fine hus. Hvor skal vi bygge den her? Den skal ikke ligge ude ved siden af farmen. Den skal jo ligge ved skolen jo. De fine hus ligger ved skolen og kirken, ikke? Den skal ligge inden i det rige kvarter. Ja, ja, lige præcis. Lige præcis. Vi ligger den i det fine kvarter herude. Den der. Kan vi bygge en mere nu, vi er i gang? Det vil være lidt bladere. Den der. To fancy hus. Hvad er nu det? Nej! Tørke! Så må de ikke bruge vand. Vil du putte water restrictions på? Det koster dig 1000. Og folk bliver mindre glade. What the hell? Hvad gør jeg, drenge? Altså, der er tørke, og så kan jeg enten sige, at folk må ikke bruge så meget vand. Det koster mig 1000 bobs. Plus, det gør folk lidt kede af det. Eller også, så kan jeg bare sige, næh, fuck it. Fuck it. For helvede. Det er sgu da en svær beslutning, den der. Vi skal have vand, altså. Ja, water will come back. Why bother? Fuck. Altså, de dør jo, hvis de ikke får vand. Ja, det er jo det. Så jeg er nødt til at sætte restrictions på, jo. Ja, det er du.
så de ikke bare bruger hele lortet. Okay, det gør vi. Fuck. Mm. Nu har jeg jo bygget de her to lækre huse til dem, og så hvis jeg bygger en politistation, så de også føler sig mere sikre, så tænker jeg, at så er der fandme ikke mere brok fra deres side af. Har du nogen til at arbejde der? Så begynder de nok at blive happy. Hvorhen? På politistationen til den tid. Ja, det tror jeg. Prøv lige at se, jeg eksporterede lige for $23,000 der. Nice. Så kommer der to fine huse. Der kommer en politistation. Look around, President. Overflowing garage. Garbage cans. Toxic fumes. Pollution problems. Oh. Hvad nu er det for noget? Hvorfor skal folk også gå og smide deres lort? Kan vi gøre noget ved det? Se, vi har garbage dump. Reduces pollution in a large area. Så kan vi lave sådan en losseplads. Den skal vi nok lave langt væk fra byen, jo. Hvor fanden skal den ligge her? Nede ved havnen, eller hvad? Er det den bedste måde at bygge? Vi kan også lave en regel om. Lad os prøve at se her. General... National Day, Tax Cut, Food for the People, Humanitarian Aid... Foreign Affairs... Pollution Standards... Requires any factory, requires ministry... Nå ja, det har jeg ikke endnu. Jamen, så er jeg sgu nok nødt til at bygge sådan en losseplads. Tænker jeg lidt. Garbage dump. Der bygger vi den herude. Den der. Men jeg ved ikke, jeg ved om det... Kan man se? Ej, hvad nu hvis det kun er det område der, den hjælper på pollution? Fuck! Kan jeg cancel den? Shit. Det kan jeg godt. Men jeg gider jo heller ikke have sådan en garbage dump inde i byen, jo. Men jeg ser der, det er deroppe problemet er jo. Man, this is bad. Kan jeg lægge den her ude bag ved det her fort eller sådan noget? Nu hvis jeg lægger den over ved de her farme her, det er da også sådan lidt ulækkert. Der er jo ikke noget godt sted at lægge en losseplads. Det er hvor alle de rige bor. Ja. Til lag i det selv. Hvorfor kan jeg ikke... Jeg ved ikke, hvor jeg skal lægge den hen. Jeg er på skideren. Jeg lægger den herude. Ligger den her. Jeg håber ikke, jeg ved, om man bare kan placere den hvor som helst. Det står der ikke rigtig noget om. Nu placerer vi den derude, så håber vi, det hjælper lidt. Man kan godt se, der er tørke. Ja, prøv at se min farm, de får jo heller ingen vand, jo. Vand. 400 for vanden. Jamen, så vil jeg så vande med de marker der. Vi vander den der. Og vander den der. Vander den der. Sådan. Jeg kan se, der er hedebølger, altså. Hvorfor kommer det helikopter ind nu? Nå, de vander dem. Åh, oh, nice. Yeah! Vand i marker. Lækkert. Der er ikke rigtig nogen, der får bygget det der. Hvad sker der for det?
Jeg synes faktisk, det begynder at se godt ud. Nej, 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 det gør jeg ikke. Stop, nej, gå væk. Så sagde jeg nu, det var tydeligt, please. Hvordan går det med dig og Markus' prison-serie? Går det meget helt. Jeg prøver at sætte nogle nye afsnit. Ja. Hvad? Ja, vi spiller Minecraft. Det lyder dumt, men det er sgu egentlig meget hyggeligt. Det lyder da ikke dumt. Ja, det lyder ikke dumt. Oh my god. Lyder det hyggeligt? Ja, det er det også. Han er vist i Bornholm, eller på Bornholm lidt. Oh my god. Ej, fedt. Nej, det er røvsygt. Er det Frederik, vi snakker om? Ja. Han ikke spammer den dumme skid. Hvorfor råber han? Fordi han er underlig. Ikke Minecraft. Minecraft er hyggeligt. Ja, det er. Nej. Ja, det er hyggeligt. Hvad mangler jeg? Ja, den der. Ja, den der. Jo. Derfor får jeg ikke et hyggeligt menneske. Fordi han ikke kan lide Minecraft. Så er jeg glad for ikke at... Så er jeg glad for ikke at være et hyggeligt menneske. Hvad spiller du så, Fred? Arne. Du spiller Arne, simpelthen. Arne. Nå, Arne. Arne 3. Og Arne. Arne. Det er også godt spil, det der Arne. Ej, hold fast, man. Det er bare... Ej, har I hørt den nye, der kommer ud? Og Crash Out. Har I hørt Toren Arne Lars? Det jeg tror lige, vi åbner vores døre igen, så der kan komme nogle flere immigranter ind. Jeg mangler noget arbejdskraft, kan jeg se rundt omkring. Fod, er du med på Crossout? Jeg er inde og spille det. Okay. Lad være ikke, når man er her. Ja. Jeg har lige fået sådan en boss, så jeg ser jo der. Okay. Kim, skal du ikke spille noget, der snart er online? Hvad siger du? Skal du ikke spille noget, der sådan er online, sådan, så du kan spille med C og mods? Jeg skal spille noget, der er online. Ja. Fanden mig. Hvad skulle jeg spille? Det ved jeg. Når man er desperat for at spille med sin lærer. Jamen, det er sgu da hyggeligt. Altså, det må da være kedeligt, hvis jeg spiller det der alene. Nej, jeg synes da, det er dejligt. Og pludselig jeg sidder og snakker med jer, og det er stille og roligt. Det er hyggeligt. Build a new lumber mill. Jamen det kan vi godt gøre. Lumber mill. Ej, Fred, jeg spiller ikke Roblox. Man kan også spille Minecraft, du må spille Roblox. Hvor fanden er den henne? Roblox. Spiller yes. Man Roblox, så må jeg sgu... Så bliver jeg nødt til at sige, at man er fortabt. Hvis man spiller hvad? Roblox. Jo. Frederik, det har du selv gjort. Hvad må man overhovedet spille for, Fred? Ja, man er dårlig stil, Fred. Det samme som... Det ved jeg sgu ikke. Ja, man må kun spille det samme som Fred. Ja, ellers er det nederen. Yay, yeah, det regner! Yes! Så kom der regn igen. Woohoo! Tørken er over. Drik, venner. Drik for helvede. Ja, det er dejligt. Drik, venner. Ja, det er beautiful. Jeg kan ikke få lov til at styre, men kan du sende et billede af din vision tekst? Ja. For eksempel ved dit cam. Det kunne jeg faktisk godt bruge lige nu. Se, hvad er det egentlig lige, du gerne vil have, min ven? Jamen altså, det der, som der er på dit webcam. Streamen. Det der, hvor der står New Vision.
Også på din, det der er på din trøje. Kim, bruger du lige stadig det der abehoved der? Nej, desværre jo. Abehoved? Ja, på hans trøje. Ja, men det er jo Apecast. Nej, det var den podcast, jeg lavede sammen med Fufu jo. Hallo, Kim, sådan en trøje, som Simon fik, kan man ikke lige specielt bestille sådan en, jeg gerne har? Jamen, det er jo one of a kind. Den kan aldrig blive lavet igen. Ej, Kim. Men du kan lave en, der er unik for dig jo. Det kan vi jo godt. Jamen, Simon, den var bare fed. Den er fucking fed. Ellers, det er faktisk rimelig forfærdeligt, Kim, fordi... Den der Noob Visions trøje. It's a too small. Jeg sidder og hører Elton John. The Legend. Ja, han er fandme en legend. Hvad sker der? Fordi Mark er der, der kom sgu da regn. Hvorfor er de stadig tørre? Hvorfor er du inde? Jeg tog sig. Hvorfor kommer der ikke nogen og bygger det der? Hvad sker der, mand? Mine arbejdere, de laver ikke en skid, jo. Ikke en skid. Der er by... Okay, det er måske også, jeg har rimelig mange byggeprojekter rundt omkring. Okay, sorry. Ved du hvad, jeg tror faktisk, construction office, det er nok den der skal være højeste prioritet lige nu, tænker jeg. Ej, jeg har for mange fan at åbne inde på mit... Det kender jeg godt. Den er ikke god. Ej, det der søger også godt. To sikker på, at du må ikke sejle nu. Ja, det har jeg så heller ikke tænkt mig, skulle sige. Jeg er lige gang med. Okay. Hvad var det? Slap af. Slap af. Min ben. Slap af, mand. Godt spole her, der bliver sgu da aldrig bygget den skide. Kom nu i gang, mand. Frederik, jeg er lige gået i gang med at lave sådan en light engine. Hvad? En light engine. Altså, snakker du, snakker du light engine, eller hvad? Ja, det er det, jeg mener. Okay. Hvad var det, du sagde? Light engine. Det lyder, som om du sagde en light cantine eller sådan noget. Hvad var det, du spurgte om? What the hell? Mig? Ja, hvad den kostede, eller hvad? Nej, det, jeg sagde bare, at jeg var i gang med at lave den. Okay. Comrade Presidente, an article published in the Pravda criticized the housing conditions. Ja, men jeg er jo ligesom også ved at lave dem bedre. Jeg har åbnet 50 crates nu, og jeg har fået en lort i alle sammen. Det må de bare få. Du er for dumt at blive ved. Nå, men det er bare lige der, jeg får gratis. Hvorfor er der ikke fucking lige på Facebook? Det er til at dø af. Kim? Yes? Hvorfor har jeg smidt din mobil væk? Stop. Har du smidt din mobil væk, eller hvad siger du? Ja. Det var sgu da rimelig surt. Ja, det er ikke for godt. Nej. Hvad havde du for en? Det var ikke en, der var særlig dyr, men... Det slemme du var, at jeg havde et kreditkort og... Eller ikke kreditkort, men havekort. Nej. Altså, det synes jeg ikke engang sige. Det minder mig om Lukas på vores Odense-tur. Kan I huske det? Nå ja. Nej, det kan jeg bare ikke. Er inde på Noob Vision-videoen også. Hvor at, yeah. han ikke kan finde hans standkort. Det var der, hvor vi prøvede min kostume. Ja, lige præcis. En billede, der er fuldendt. Jeg har brugt alt for lang tid på det skide billede. Jeg sender det til... Send det Discord. Ja, selvfølgelig. Skal vi glæde os til at se det. What the hell? Oh, hvad satan?
De er jo lærere. Det er jo skolelærere. Jeg tager smidtjæt af det der. Og så står der en noob empire. Ja, Kirsten bliver sikkert stolt. Ja, ja, helt sikkert. Hvorfor bygger I ikke de huse? Hvad fanden laver I? Går I bare og fedder den? Du skal have sub på den, Kim. Det er lige meget, når han ikke engang har... har Twitch... Partnership. Ja. Og det kræver alligevel... Det kræver, at man blandt andet laver 3 udsendelser om ugen. Ain't gonna happen. Nej, eller over 100 serier. Ja, lige præcis. Voldsomt. Det arrangerer vi da bare lige på skolen. Skal du have over 100 serier, eller hvad? Jeg læste bare, at der stod, at man skulle have a growing and engaging chat and followers, et eller andet, og så at least 3 shows a week. Du har en sub-button, Max. Og der har du da snydt dem godt og grundigt, kan vi høre. Med dine 3 shows om ugen. Merp. Hvorfor bygger I ikke de huse? High priority. Hvad fuck? Nu må I simpelthen komme i gang. Ja, kom så derind med jer. We are waiting. Oi, hvad med den der? Den er bedre. Oh. Ej, nej, jeg kan blive det forkert igen. Fanden, mand. Yay! Så er der sgu en i gang med at bygge. Let's go! Hvorfor skal jeg det? The tropical youth is on the wrong path. Det er bare noget, du skal. Nej. Skrid med det der. Det gider jeg ikke. Nej, det gider jeg ikke. Stop. Vi gider ikke have sådan en religiøs skole. Væk med dig. Nope. Det bliver en almindelig high school. Vi gider ikke sådan en skole, der tvinger dem til at være religiøse. No way, Jose. Det er deres nye affiliates-program. Over 50 followers, 3 seere i gennemsnit, og et eller andet. 3 seere i gennemsnit? Kun 3 seere? Har du nogen? Oh. Åh, måske skulle jeg lige trykke OK. Haha, så gemt den. Kim, du skal nok lige få lavet sådan en video der på YT. Du begynder at streame på Twitch. Er der ikke nogen... ja, det burde jeg nok. Er der ikke nogen, der kan... Hvad det betyder den der lille sol, der hænger derovre? Det er nok, at det er for varmt. Måske. Der fjerner jeg lige... Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, det er det værste. 33 nye immigranter. Holy craps. Så bygger vi sådan en tenant-scene mere her. Den bygger vi ude ved havnen, så kan der bo nogen herude. Hvorfor får jeg ikke automat på Max's... Kim, du skal bare have over 50. Skriver Max. Over hvad? Over 50 followers og 3 seere i gennemsnit. Nå, ja. Du har aldrig nok 51. Men hvad med, var det ikke også noget med, at jeg skulle have det der med faste... faste shows og sådan noget, man skal have? Får du noget automat på det deleted link, der er i chat? Hvad? Har du fået noget automat på det deleted link? Åh, nej, du er ikke nightbot. Nej, der står bare deleted link, ja. Jeg får det ikke i automat. Gør ikke det? Det var dumt. Sådan måske. Max,
Gider du lige prøve posten inde på chatten igen bare? Lige se om det virker. Han har sendt det på Facebook. Ja, men han skal bare lige prøve at sende den på chatten igen. Jeg prøvede lige at se, om den gad og vise os den så. Får vi det så automatisk eller hvad? Jeg ved det ikke. Lad os prøve at se. Nej, den ser bare det lille link. Der står stadig det lille link. Nå, jeg har fået den. Har du fået den? Ja, nice. Jeg kan godt sende den. Hvorfor er jeg? Ej, dumt. I automat eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har fået det der link som. Huh? Jeg ved ikke, hvad I ikke har fået. Nej, men kan okay, du godkende står her, den her? Kan nej. Du godkende den inde på Twitch-chatten? Det kan jeg ikke. Nej, Twitch. Men du skal, Kim, du skal have Nightbot. Det er nok meget vigtigt at få. Kan jeg også egentlig hjælpe dig med. Fordi nice. Sådan sletter jeg længe, så den sørger selv for, at folk bliver ikke spammer. Men det har vi da ikke det store problem med lige nu. Og så reklamerer den der for dig. Ja, lige præcis. Det er godt nok. Nå, der står her, at der er fire ting, som du skal. Så sender den bare det her link her uafbrudt. Du skal streame mindst 500 ja. Minutter og hver måned. 500 stream. Minutter? Ja. Det er til at overkomme. Ej. Jo. Hver uge var det ikke sådan? Nej, hver måned. Nå, hver måned, okay. Ja. Og så skal du have... Onecube broadcast. At least 7 Onecube broadcast days in the last 30 days. Hvad betyder Onecube? Silas, hvor fik du det der link henne? Jamen, det er sådan en mark til chatten. Nå, I styrer lige det. Nå, unique. I styrer lige unique. Det der. Jeg skal altså ud og pisse. Ses. Hell yeah. Det er godt, Kim. Det skal jeg faktisk også. Du tager lige over, Silas. Hell yeah. Er I sikker på, at I tør det? Nå, skal jeg jo lige gøre sådan her. Slash clear. Altså. Hov, hvor var den lukket på den? Det var dumt. Log ud. Og log ind. Nå. Hvordan har lydet det, fru? Det har det helt fint. Hvad med dig? Jeff. Der er det fint. Det var da godt. Ja. Jeg er tilbage. Bøv. Silas Broen 123, just clear. Jeg prøver lige, jeg skal lige gøre det her. This command allows you to set your room so only messages that are... Oh! No! Ej, den er nok meget rolig. Hvad var det? Det var sådan, så at de eneste beskeder, som der kunne blive set i chat, det var beskeder, emojis. hvor der kun var emojis. Ja. Ikke andet. Den er nok dummer, da. Dammit. Den er dummer, ja. Kan man burde ansætte en til, der kan bare gøre sådan noget her. Kan du få en Nightbot til, hvis der er med? Der sidder også bag med det der. Ja, jeg ved ikke, om det kan få Nightbot, men altså, indtil han får det. Vi skal have gjort et eller andet sådan, så de ikke kan sende links.
Jamen det skal de kunne, vi skal bare kunne gøre det manuelt i automat. Fred, kan jeg ikke ansætte dig til at bare sidde og spamme det der? Nej. Åh, forfærdeligt. Ej, vi har bukset lige talt om det. Har du hørt, hvad vi har snakket om, eller? Ja, jeg har trådløs headset, så... Hvad hedder det? For satan, mand, jeg fandt nogle blåbær. Og så fandt jeg et kinderæg. Så bliver livet vist ikke meget vildere, hva'? Jeg fandt det. Shit. Spis noget bær. Ej, nogle gode blåbær. Kim, hvornår skal dig og mig Fred egentlig lave den der video der? Vi kan lave den om 2 uger. Hvad lavede Tobi? Fordi jeg sagde Tobi en besked, så skriver han sådan, han lige skrevet noget. Sry så den ikke, min ven. Jeg var ude i en skov. Han var simpelthen ude i en skov. Ja. Skal der jo op og plads til. Flytte nogen ind der, flytte nogen ind der, og flytte nogen ind der. Yes, og der er fuldt arbejde på politistationen. Lækkert. Hvad med hernede? Har de bygget den lejlighedskompleks her? Det har de. Der bor så bare ikke nogen endnu. Okay. Bare nu flytter der en ind. Jamen, der kommer nyt path for fixeren. Er det? Nej, det kommer der. Hvad mener du? Men nogen vil fortælle mig, der kommer nyt path for fixeren igen. Der kommer nyt? Der ikke... Path for fixeren 2? Eller hvad tænker du? Sikkert nok. Vildt. Hvis jeg gør det, så skal jeg spille det. Det skal jeg. Var det egentlig ikke meningen, nogen af os ville spille noget Diablo 3? Havde vi ikke snakket om det? Ja, nej. Jeg takker, ja, nej. Hvem har jeg snakket med det om? Sorry. Jeg havde så talt med nogen om at spille noget Diablo 3. Når den nye sæson den startede. Det bliver ikke meget, jeg skal ikke spille Diablo. Vi kan også spille Path of Exile. Ja. Vi kan også gå en tur. 20.000 for en cathedral. Holy shit. Vi kan gå en tur. Jeg har gået en tur i dag. I ved jo godt, jeg har lavet den der challenge 7.000 for lidt om dagen jo. Og den har jeg ikke lige fuldført. What? Jeg kom på 7.900 skridt i dag. 5,4 kilometer. Formand. Ja, ja. Måske i snit. Der har jeg, men ellers ikke. Okay. Man. Hvis bare man har i snit, så kan det undskyldes, vil jeg sige. Ja. Så får man det mindste bevæget sig lidt. Ja, lige måske. Ja. Det er altid noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bygge nu her. Hvorfor foreslår den, at jeg skal bygge flere lejligheder? Jeg har da rigelige lejligheder, altså. Jeg skulle da lige bygge den der nede ved havnen der. Er den overhovedet fuld? Ja, okay, den begynder lige stille. Lad os lige tjekke, om der er alle er i job her rundt omkring. Der er fyldt, der er fyldt, der er fyldt. Farmene, fyldt arbejde. Der er der ikke. Der er kun 2 deroppe, der er på arbejde. Hvad laver de? Nå ja, hvad med den? Hvordan åbner du op det der automat, egentlig? Automat. Nede i Insta, du ved, nede i chatten, der er sådan en... Nå ja, automat. Så ned og starter noget, der hedder automat. Det er skidesmart. Der er også en, der hedder... Marty eller andet. Den ikke den allerøverste, men den øverste i den boks, hvor et automat ligger i. Den har jeg også lov til. Det er meget smart. Lad os få den. Så kan du time out og bande folk med det samme. Uden at du skal ind og skrive commands. Og ja, du kan jo alt det her. Ja. Show messages caught by automate. Hvad er det? Happiness går lidt ned og overall respect ned. Respect up. Hvad?
Fred, prøv lige at sende, et link i chat. Et eller andet link. Jamen, jeg kan godt sende link, når jeg måtte. Åh, goddammit. Fogel, gå lige ind på Kimstream. Fogel, gå lige ind på Kimstream og send et eller andet link. Og lad være op. Ellers, hvis Max er der endnu, kan han jo også fyre et par links afsted. Åh ja, bare et eller andet. Jamen, jeg har lige skrevet besked til ham, men han har ikke svaret på den. Hvem Max er det? Jamen, altså, Det er Max over fra, der gik over på Nordjær. Fred, kunne du se Max's link? Han er gået i 10'en på Tingjær nu her i det her år. Fred, jeg skal lige vide, kan du se det link, som Max lige har sendt? Har han lige sendt noget nu? Han har lige sendt et link, hvor der er står... Det, er det med det fætter? Jeg kan se, der står deleted link. Okay. Ja, der står bare deleted link igen, ja. Hvad hedder du på Twitch, Kim? Er det også bare Nubition? Ja. Nej, han hedder 1, 2, 3, 4. Hvad er det, du spiller? Jeg spiller Tropico 4. Ja. Cathedrals. Og... Mange. Spørg Army. Spørg Army. Nej, større Army. No. Men var en cathedral, den var der mega dyr. Var den ikke der? Faktisk rimelig stolt, jeg klarede Mad Max på 14 timer. Spillet? Ja. Det var rimelig godt klar. Var det et godt spil, eller hvad? Ja, det var fedt. Altså... kunne du huske, da du spilte det der spil, hvor der var de der totalt på YouTube, hvor der var de der totalt fede måder at slå folk ned på? Ja, ja, ja. Altså, i Mad Max, der slås du lige sådan, det er så fedt. Ej, hvor nice. Det er totalt fedt. Og historien er god og sådan noget også. Ja, den er faktisk meget god. Hvad for et spil snakker vi om? Mad Max. Fuck, en stor bygning. Den gider jeg ikke bygge lige nu. Slap af. Oh, var den ikke sindssygt stor? Fucking hey, man. Hvor lå den henunder? Nu har jeg glemt, hvor den lå. Kim, jeg har faktisk et spil til dig, hvis der er... Fred! Mother Russia, ja. Ladies! Da jeg sendte et link ind til chatten, der stod der deleted link. Ja, det kan jeg godt se. Messing 123B. Det er dårlig stil, jeg kan se linksene. Wait, Tors. Det giver ikke mening, det her. Fået på lige sådan et link mere. Ja, der kommer bare deleted links, ja. Og prøv igen. Nej, jeg kan se links. Ja, det er lidt sjovt. De besked blev ikke sendt, fordi den... identisk med den besked, du sendte for under 30 sekunder. For eksempel, du skriver xdxd. Skriver xdsat, skriver xdsat. Så, fordi de er identiske, så kan du sende. Show moderating. No, nej, du hedder Dyn. Ja. Dynamic. Kan jeg huske, du fortalte historien om, at du hedder Dyn. Ja. Din ven Silas har lige været tændt. Hey guys. Nå ja, det var fordi jeg lige sikkert accepterede dine venner om morgenen på Twitch. Nå, for den måde. Griner. Det er sjovt. Jeg har lige været tændt her. Wonky. Streamer har haft 419 visninger i alt. Ministry, den skal vi da have. Lad os få lavet et government. Den skal vi vende den vej der. Ja. Der. Miss Ego fra base love following. Kom ja. Burde jeg også kunne se, at du er inde på showlisten? Det er ikke okay. Ikke det. Bam, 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 bam. Ba ba da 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 ba da
Kan man også se, hvis folk de donater? Ja. Jeg vil godt lige have donatet dig 10 kroner, men det kan jeg ikke, da det er, at jeg også har min mobil væk. Og min kort. Det er ikke sådan, når man ruder sig ud i sådan noget. Nej. Det der camping der, det skal man holde sig væk fra. Det er noget farligt mere. Ja. Kan vi lave sådan en god cattle farm hernede? Hvorfor er der rødt og grønt og gul nede? Jamen, jeg tror, det er noget med, hvor det er godt at bygge henne. Og placere det. Okay. Fordi for eksempel, hvis jeg bygger sådan en farm her, og gerne vil bygge noget, ja, kaffe, så der sidder det ikke er særlig godt at bygge det, og så steder, hvor det er noget bedre at folk hernede nu egentlig. Nej, den er ikke fyldt endnu, men det kan være det, fordi de ikke gider bo dernede. De bor heroppe i byen. Så bygger vi et hus mere heroppe. Og nej, kan du lige lægge sådan en på hjørnet. Hvis Elia han finder ud af at spise hans kinderæg, så er død. Så er han deadman. Jeg er nødt til at købe et nyt kinderæg til ham, inden at han opdager, at det her det er væk. Fordi ellers så er det ikke. Men det var bare fordi Silas han spiste pizza. Mm-hmm. Så fik jeg jo fuldstændig vild munchies. Munchies. Eksportere fine smykker, juveler. Ja, det bliver lidt svært. Men det kunne vi godt tænke os. Except, så går vi sgu efter den. Så skal vi have en industri. Nå nej, det kan jeg. Ej, det var dumt. Fuck, fordi jeg skal selvfølgelig bruge guld. Så skal jeg importere guld for at kunne lave det. Shit. 13. Og plus, at jeg skal med 21.000 for overhovedet at bygge det op. Fuck, hvad jeg har rodet mod det her. Okay, vi går efter det. Fuck det. Lad os bare prøve. Allow imports. Sådan der. Nej, men den forkerte vej. Oh man. Infrastructure vej. Nå, den har jeg bygget sådan en vej, den var der. Okay, fint nok. Det er bare sådan her. Må vi hellere lade dem bygge lidt. Silas, er du medlem af offentlig menneske? Ja, desværre. Det skulle sgu da ikke siges, det er svært, det er fucking rener. Ej, jeg tror faktisk, jeg blev kigget. Fordi jeg var dum. Og jeg er egentlig meget klar for, at jeg blev kigget for det. Ellers har jeg altså livet. Der er seriøst en, der spørger, om der er nogen, der har nogle videoer af folk, der hopper ned fra høje ting og klasker ned i jorden. Okay. Åh, det er en af grundene til, at jeg får... Børnevenligt.
Så er der egentlig, der skal være sådan de klammeste og mest liderlige videoer, jeg har. Ej, hvor fuck. Okay, det var nok. Tobi var simpelthen ude i skoven for at hygge med Ymer og Simi. Ja, ja. Ymer og hvem? Simi. Simon fra ID. Nå, hyggeligt. Der har vi sgu lige nogle køer. Hvorfor går de ikke inde i folden? Kim, vi flygter. Ja, ja, de gør sgu. Nej, de er bare på vej væk. De smutter bare. Er der nogen, der tænker sig at stoppe dem, eller no? Hvad er det med ham der? Hun er syg. Det er så fedt på at se, så kan man bare snipe hende, hvis det er. Man bare få militæret til at snipe hende. Så kan hun stoppe med det, Pjat. Poli, gør det. Poli, gør det. Skal vi snipe hende? Ja. Hun går også der syg, jo. Vi sniper hende. Yes. Oh, fuck. Jeg tror ikke, det er smart det her. Min by, den bliver nok rimelig sur på mig, når det er. Lad os se, hvad der sker. Ej, bare til du kommer ind på streamen. Nej, fjern den der. Fjern. Vi skal se, hvad hun bliver smartet. Nå, jeg skal tage den på igen. Sådan der. Jamen, hvad er der med ham der? Nej, du har lige cancelet din lille snak. Jamen, jeg tog den igen. Han vil være holdt fast i jord hurtigt, hvem der. Oj. General Rodriguez. Jeg ved ikke, der sker ikke noget med hende endnu. Der stod der ikke, at armyen var for... Det var for lille, jo. Lige nu, der går det fint med hende, jo. Der er bare rundt og chiller, der er ikke lige nogen, der tør at gøre noget ved hende. Fuck, man griner med, at bare kan snipe folk. Ja, jeg snipe dem og putte dem i fængsel og... Arrange an accident. Åh, det er endnu federe, jo. Så er der ikke nogen, der mister respekten for mig. Men prøv at se, der er ikke rigtig nogen soldater i nærheden, åbenbart. Hvad skal hun også helt ud på den vej derude? Så kommer han der løbende. Ja, han kommer bare med hans trillebøger. Det er så sjovt ud, når de kommer løbende sådan. Nu bliver hun løbende ned. Det tror jeg ikke, hun gør. Det er som om, der sker ikke rigtig noget med hende. Nej, men jeg tror, at armyen er for lille. Jamen, det kan godt være, ja. Dit militær, måske. Jeg har vel egentlig heller ikke rigtig noget army, har jeg det? Nå jo, jeg har selvfølgelig dem, der arbejder heroppe på det her. Så der har jeg 4. Mm. Der, vi kan se på pilene, hvor de er. Se, der er en her. Og det kan være, at han er på vej op for at nakke hende. Så tager sin tid. Ej, han løber den så meget. Nej, se, nu løber han ind på vejen. Wow. Nej, nu går han den anden vej. Hvad laver han? Er hun død, eller hvad? Jeg tror, hun død. Ja, hun død! Han nakkede hende. Ej, vi så det ikke. Hun blev fandme eliminated. Nej, vi så det ikke. Vi så bare, at han løb derned ad. Han snipede der på en rimelig lang afstand, hva'? Hun var en farmer, kun 38 år gammel. Så blev hun lige snippet. Tænk sker. Ej, det er fandme trist. Nå, og væk er hun. Det er der ikke noget, der er nogen, der gør noget med. Det var lidt trist, det der, venner. Bare snipe hele sin by. Ej, det er nok dårligt i dag.
Government, prison, fire station, armory, der. Army base. Skal vi bare have nogen til at bygge de tre hus der? Fire hus. Og der er igen ikke nok, der laver noget. Nu har jeg streamet en time og 35 minutter. Hold da fast. Det er ret voldsomt faktisk. Jeg tror næsten det er nye rekord. Hvor lang tid havde du? En time og 35 minutter. Har du ikke haft en på YouTube, der har været længere der? Har jeg det? Ja, det er jeg ret sikker på, du har. Jeg troede bare, det var rekord. Er der mere te, eller så går jeg i seng? Yes, der var mere te. Herja. Ja. Jeg har kun lidt te, hvis der er rigtig meget solvæg. Jeg har lavet sådan en ingefær citron urtete. Den er fandme vild. Har du lavet? Yes. Det er typisk dig at lave sådan noget der. Ja, ja, ja. Stod fandme selv og rev ingefær og citron og alt muligt, så den blev helt vild. Nå ja, og så puttede jeg lidt kanel i også. Øj, den er rock'n'roll, altså. Jamen. Hvor lang tid var det, du sagde, at den her stream har været? En time og 35. Ja, din Eevee online stream, den varede en time og 50 minutter. Åh. Så også verdens bedste spil, så jeg kan godt forstå det. Alle det der rumspil der. Ja. Since Tropical soldiers are too unruly. Nå, hvad vil han nu? Han vil have flere generaler. Ja, ja, men jeg er jo også ved at bygge et armory. There is a crisis of command in our army. Since Tropical soldiers are too unruly, we should recruit more generals. Yes, men det finder jeg ud af. Presidente. Stop! Hvorfor ikke give mig så mange ting? Kim, da du blev 30, fik du så egentlig... Nå, nej, det gjorde jeg ikke. Men det er fordi hvad folk det, ved... Hvad er du blev 25? Nej, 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 det fik der jeg ikke. Du, nej, der fordi folk ikke. Ved godt, at jeg gider ikke sådan noget lort der. Er det alt for drengeråd? Det ved jeg ikke, det er bare ikke mig. Jamen, om man bliver 30, så får man peber, når man bliver 25. Så får man kæmpe. Har I set den der 25-årsdagen galt med kanel om bordbunden? Ja, ja, det var nemlig det jo. Hvad? Det var fordi, at de havde stadig hældt kanel ud over en, der blev 25. Så havde de tændt en bordbunden samtidig. Det vidste ikke så klogt, når der er kanel. Så var der kanel i ham. Mhm. Imens han tænder bare bundbord, ikke? Så det var smart. Ja, ja. Ja, ja. Hvad fungerer så bedst for dig, Twitch eller YouTube? Altså, det ved jeg ikke. Jeg kan faktisk skide godt lide den måde, man streamer på Twitch Pro. Det eneste er jo så, at den ikke gemmer min video bagefter på YouTube. Det synes jeg har været meget lækkert, medmindre jeg sidder og optager det, eller downloader mine videoer og lægger dem op, eller et eller andet. Og det skete jo bare automatisk på YouTube. Det synes jeg er meget lækkert. Hvorfor er jeg så slikskruen? Det er helt vildt. Jeg kender jeg godt. Hvordan hyrer jeg flere generaler? Det ved jeg ikke. Så skal jeg måske have den her army base her. Nuclear program. Så får vi fandme en stor army base også. Den er stor. Ja, så er der eddermame. Så har jeg både et armory her, hvor der er special ops training. Og så får jeg også en army base herude. Hvor de kan bo og arbejde og alt muligt. Det er da for vildt.
shall come along. We still have a long way before us to reach our goals. As part of my report for my next map, I shall see to it that the size of our army is increased. Og prøv at se der, ham der, der er valg lige nu. Jeg havde sagt op til valg, eller lagt op til valg. Og ham der kører imod mig, Elektra Ramirez, han har kun 37 stemmer lige nu. Jeg har 105 stemmer. Hvad vil han? Jeg bliver jo genvalgt igen. Og hvis ikke, så får jeg ham bare snipet. Jeg er jo trods alt diktator. Hvorfor ikke bare så bare gøre nu? Jamen, nu tager jeg et helt fair valg og lader som om, at... fordi at ellers så måtte jeg jo ud i sådan noget, fordi så kan man jo godt gøre sådan noget med, og man kan fandme gøre alt muligt sindssygt, faktisk. Se her, så kan man få sådan noget secret police, der holder folk nede, og brænde bøger, så folk de ikke begynder at lære for meget og køre totalt diktatur og alt muligt. Her wiretap folks telefoner. Her er secret police, yeah. Bare send alle prisoners væk fra øen af. Væk med dem. Bare send dem til Florida. Fedt. Silence the rebels. Her er det. Så bliver de bare slået ihjel. Kill the rebel contacts on the island. Sådan. Fedt. Man, han taber jo fuldstændig ham Elektra. De kunne ikke stå for min gode tale og holde til folket. Jeg skal se, hvor har jeg en arbejdsstation henne? Har jeg ikke lavet jeg ikke en hernede ved havnen? Construction office, der er jeg. Der er sat med det. Prøv at se, hvorfor går alle de her mænd bare rundt og ikke laver en jar? Hvad laver han der? Hvorfor arbejder du overhovedet ikke? Du er sulten, eller hvad er der? Hvad betyder det der? Er det, betyder det, at han er sulten? Lad os se med ham. Hans housing. Respect job, han er glad. Environment er ikke så godt. Food quality er dårlig. Det er bare svaret hver gang. Han er mega træt. No food. The hunger is making me dizzy. I can't find a doctor. Okay, så han er også syg, så der er altså lidt problemer faktisk med dem, der bor hernede, at de har... ikke noget sygehus, de har ikke noget mad, det er helt lort, jo. Kim. Lad os komme i gang med at fiske, så. Kim, hvor mange kommentarer tror du, der er på din 1000 stop special chili edition? Skal jeg bare komme med et gæt? Ja. 30. Der er 105. Åh, shit. Det er fandme vildt. Ja, det er faktisk ret vildt. Ej, men det er da optur. Ja, det er mega fedt. Ja. Sgu da hyggeligt. Så skulle vi bygge en klinik, så folk de kunne... Problemet er, så er der ikke rigtig er nogen, der bygger. Nu laver jeg en wheel-design, og jeg skal gå ud i køleskabet og finde noget andet. Åh, fedt. Fedt. Altid godt at lave en wheel-design på sådan noget. Den der. Okay, lad os tjekke ham her, Joe her. Hvad siger han til det? Den sagde, find noget lækkert i køkkenet. Så det gør jeg. Han er også sulten.
This island blows. There's no entertainment here. Okay, okay, okay. Så laver vi en pop. Så kan folk sætte sig ned og drikke. Så må de fandme være tilfredse. Sådan der. Og ranch til noget mere mad. Goats. Så laver vi sgu nogle goats herude. Men jeg skal lige zoome lidt ud. Ja. Nå, er det så godt heroppe? Nå, det kan godt være, jeg skal have en goat farm herude omkring. Hernede. Her. Nej, det var ikke den. Hvor fanden var den henne? Der er ranch, goats. Bum. Jeg er tilbage. Lama ranch. Bum, så er den der. Nå, så skal de jo bare have bygget igen nu. Alle de structures. God damn. Sig mig, er det kun os, der kigger med egentlig? Det er det. Der er fem, der kigger med. Jeg ved ikke, hvad der er. Det var sådan, så man kan se, hvem der var. Nej, jeg kan også se, det er fem, der kigger med lige nu. Kim eller Fred, hvordan var det? Det var sådan, så du kunne se, hvor mange... Eller, vi sidder ved tandhjul, der var sådan en lille ting. Skal vi tjekke, hvad min søn han har fået i hans kinderæg? Jeg tror, det er et løbhjul. Nice. Kære Max. Prøv at se, så er der fandme en mere, der kommer rappel. Nå, nu er der. Der er fjerde, der kigger med. Max. Max, det er godt, Max. Nej, for der er en, der har unfollowet. Der er sådan. Jeg er bare en, der ikke follower. Du kan kun se, hvem der er, dem, der er follower i der. Dumb. My dear President Day. Nej. Election Day draws near. Nu spørger han, om jeg vil snyde her i valget. Men nej, det behøver vi ikke. Ikke denne her gang. Den vinder jeg jo klart. Så har vi jo et stort militær herude nu. Nice. Comrade, food for the masses. Okay. Our supplies are in shortage. We cannot build communism on a hungry stomach, no? Please take care of this simple need by building more farms, ranches. Jamen, det har jeg også gjort. Marketplaces are also useful. Marketplaces? Oh, han er flot den der. Der. Aha. Nej, vent lidt. Var det kun til... Ja, okay. Det skal vi da have for fanden. Ja, så vandt jeg klart. Hvordan? Men det er for dårligt, du ikke har et indkøb. Smart. Sådan der. Ligger vi en herover også. Så all good. Jeg var ved at købe et par Yeezys i dag. Hvad var du ved at købe? Et par Yeezys, men så blev de solgt. Sko. Åh, jeg er skoen. Yes, det er rigtigt. Tobi og jeg har de samme, udover mindre fake. Ja, de er fake, siger du. Jeg er lige glad, altså de er lige så fede. Ja, jo. Nu prøv at se, hvad siger han til det. Han må være glad nu. Time to go to rest. Get me out of the town. All work, no play. Feeling strange today. Better go to the doctor. Der er han glad. Jamen, så er han da rimelig happy, ham der. Det er han også det eneste, de mangler. Det er noget fond eller hvad.
Har de bygget det herude færdigt? Ja, det kører bare. Nice. Fod. Hvad laver han? Fod? Det ved man aldrig. Det ved man aldrig. Jeg tror, han løber. Kommer du ikke ind på Crash Out? Jeg har lige været inde, mand. Ja. Jeg kom lige ind. Ja, det gør det altså også. Hvad skal jeg sætte mig til at spille? Hvad med noget? Prism. Ikke noget. Hvad med noget tegnforhold, det er altid lidt. Jeg vil faktisk gerne med ind og prøve Minecraft igen. Ja, det er ærgerligt. Jeg går ind og spiller noget tegnforhold. Hvad, Fred, hva'? Ja, Fred, så er det måske ikke, så det hedder en var. Var, var. Så sad du lige svinet altså, til før, og nu er du egentlig åben for at prøve at... Hvornår var det, jeg spillede med dig, John? Jeg kunne ikke huske. Jeg kunne ikke engang huske, hvordan man spændte. Eller jo, det kunne jeg godt, men jeg trykker shift i stedet for kontrol. Det er fordi, vi alle sammen er vant til at trykke shift, når vi spændte også spil. Udover Minecraft. Og CSGO. Jamen, CSGO, der kan du ikke spændte. Nej. Du kan løbe med din knive, men altså. Det er nok det tidligste, man kommer på at spændte. Hvad skal du spille for noget, Frederik? Jeg synes faktisk, at CSGO er ved at dø lidt. Altså, jeg kan ikke huske, hvordan man skifter, så jeg går ind i 1-10. Hvad er ved at dø? Yeah. CSGO. Nå, hvad er det? Ja, lidt. Ja, CS er ved at dø. Arh, det lød godt nok også. Mundov, gutter. Mundov. Der går ikke lang tid, så kommer der et nyt CSGO. Eller et counter. Kom lige ud af den. Jeg synes bare, der er kommet så mange, der har prøvet sådan at gøre det efter dem. Og det er ikke rigtig lykkedes nogen. Ej, det er nok meget rigtigt. Ikke at blive lige så store i hvert fald. Simon, hvad har du egentlig gjort en fidget-spinner? Jeg tror, den ligger her et eller andet sted, faktisk. Jeg går ind på en anden server, der hedder... Jeg ved ikke, hvordan man nu taler det der. Jo, jeg kan godt huske. Hvad er det nu? Så bare stige bogstaven. Den der server der, der starter med H, den der... Hypixel. Ja. Hedder den Network til sidst? Ja. Ja, så er det den. Den går jeg har fået DMR, der er sådan en lortesnak. Jeg partyinviter dig lige. Fuck. Hvordan gør jeg det? Nej, jeg har en partyinviter. Partyinviter. Jamen, hvordan accepterer jeg? Du trykker bare på den tekst, der kommer. Du trykker T, og så trykker du med din mus på, hvor der står yes eller sådan noget. Accept. Nej, bare tryk på teksten der. Klik her. Ja. Er jeg inde nu? Ja, hvad vil du spille? Jeg kigger lige, hvad der er. Hvad vil du spille, Fred? Hvad vil du spille, Fred? Det der biobald der, det kan jeg huske, men det gider jeg ikke stille, for det er for fucking kedeligt. Uf, ja, det er fordi, at du altid taber. Slam, mand. Oh, wow. Hallo, jeg er bedre til at bygge, end du er, tror jeg. Eller jeg var. Ja, hvis du har længere tid til det, men hvis jeg du ingen tid har, så er jeg meget bedre end dig. Du har 6 minutter. Og det der Bed Wars, det kan jeg huske, det kom ud, da jeg stoppede med at spille, så det skal... Skal vi spille det? Ja, jeg skal lige prøve at følge. Bed Wars er lort, Egg Wars. I burde jo hente BattleBot Block 4 til os og spille det. Det er fucking godt spil. BattleBot. Ja, kan vi ikke finde en pris på det? Det er BattleBot, Kim. BattleBot 4. Det var det let's play på kanalen, som varede et afsnit. ja, det var fucking godt. ja. Okay. Genialt spil. Hvad koster det? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke inde og kigge det. Okay, vent, jeg kigger selv. Det er ingen af os. Nej. Hvad er I for nogle sløve mods? Nu skal jeg kigge for jer. Jeg sidder og spiller Titanfall, men det er fucking Call of Duty på stivet. Så herovre, der får vi ting. Det er rigtigt, det er det. Titanfall 1 var legende. Du skal ikke tage det. Får du ikke noget? 15 euro koster den alligevel. Nu får jeg noget. Dyr. Ja, det var fordi jeg kiggede. Du kan bare... Du kan... Her på... Kim, du kan bare give.
Stain. Hende på... Det ligner bare sådan et lille... Jamen, det er så godt jo. Det er så godt. Kim, ja. Kim bare køb keys. Køb keysene til det og lave build-design. Ja, lige præcis. Jeg vinder alle tre spil. Ja, ja, det gør du, så det ved vi jo godt. Ikke. Nej, så gider jeg altså ikke mere. Så er jeg aldrig med en igen. Vi ved jo så godt, Fred han vinder. Fred, du er lidt svin. Oj! Vi ses, Maximus. Jeg håber, jeg er nødt at se, at du siger hej, inden du er væk. Sov godt, og tak fordi du kiggede med på Lost Stream. Det var sgu da hyggeligt. Ja, vi ses, Maximus. Maximus! Fuck! Er du der en anden? Nej. Er det dig, det der fod? Det er mig, ja. Hvorfor hedder du B-Dragon 05-03? Det er nok fordi, jeg hedder B-Dragon 05. Nej, det er fordi, jeg er på Team Blue, folk. Hvad er det, I spiller? Minecraft. Er det her, man køber ting? Ja. Og jeg skal have en bue. Trykker jeg bare på den, så køber den, eller? Nej, for du har ikke råd til den. Eller har du? Altså, jeg har en bue. Frederik, kom ud og hjælp. Der kommer nogen hen til os. Du kan bare lægge dine ting i endet til os, hvis der. Eller skal det besvært eller sådan noget? Ej, hvor jeg er elendig lige nu. Hvor er helt vildt. Åh, orker man næsten at hente dem derude. 5 jumps for... Øj, Fod, hvorfor... Fod, hvorfor er den der bue, der hedder Punch? Den sidder lige med, jeg gerne her. Ja. Den er bare lidt svær at få. Men kan du så ikke købe den til mig? Jamen, jeg har aldrig grød nu. Det er sådan late game item, Frederik. Hvordan får jeg det der emeralds? Der skal du ind på midten. Okay. Åh, Frederik, gå ud og snakke ham, der kommer. Oh my god, jeg fik lige 2 personer i. Der er en titan. Stop, nej, jeg gider ikke. Ej, hvor er det her map egentlig flot. Hvor kan jeg mine sådan nogle blocks henne? Hvilke blocks? Nå, det kan jeg sgu da. Jeg kan sgu da købe blocks her. Ja, du skal jo købe dem. Ja, undskyld, men det er ligesom 4 år siden, jeg har spillet. Ej, det er det nok ikke. Nej, det er det ikke. Du stopper siden, du fik band for at hacke på Fikkevild. Ah, flot, Fred. Livestreamer vi stadigvæk? Ja, ja. So now the world knows. Nu ved alle bare, jeg ikke er i Minecraft. Ja. Nej, fordi de ved ikke, hvad du hedder i Minecraft. Og de ved heller ikke, hvem du er i virkeligheden. Han hedder Frederik. Han hedder Frederik Jørgensen, og han bor i... Ja. Ah, nu stopper vi. Åh, for helvede, boys. Ej, for nu har jeg bygget mit hus et forkert sted, jo. Du har ikke bygget. Jo, prøv at se et fint hus, jeg har bygget. De her kommer ikke lige ind og carry os. Fem... Altså... Nej. Altså, du kan kun carry og fod, for jeg er allerede carry. Jeg er global. Fred, du er dårlig. Og det ved jeg. Jeg er global elite. Dårlig. Lad nu være med at invitere mig, Cleo. Din dumme menneske. What the fuck? Oh my god, execution! Jeg hader mit liv. Fuck. Er det fedt? Er Titanfall fedt? Hvis du kan lige... PvP, hvor det går, hvor du skal være hurtig, så... Nå, så er det... Ja, altså, det er ligesom, så er det ikke lige spil på Kim? Nej. Ja, Call det er of faktisk... Duty hurtig. Call of Duty på steroider, er min betegnelse af det. Ja, men jeg har godt set det. Er det 1'eren eller 2'eren, du spiller? Det er 2'eren. Okay. 1'eren har jeg spillet, den var fed. Okay. Jeg skal lige have sådan noget sølv igen. Sådan der. Det der hedder jern. Du skal ikke gå og rette sådan der på mig, det gider jeg ikke have. Ryger du da ikke om eller hvad? Nej. Oh, jeg har da min lille. Fod, prøv at se, jeg har bygget et mega fedt hus, plus jeg har dækket på. Ej, ja. Jeg skal så meget seng nu. Fuck, hvor er jeg træt. Ej, du skal ikke pisse.
Fred, kan du ikke lige... Nej. På hvem er svar? Fred, jeg har jo drukket alt mit te. Så må du bare gå ud og tease så. Og jeg har streamet i 2 timer nu, det er en ny rekord. Jeg skal væk. Nu kommer der for mange times. Du sørger bare lige for, at du har slået en rekord eller hvad? Og min røv, den sover. Fod, jeg tror, vi har besøg udenfor. Der er i hvert fald nogen, der gerne vil over til os. Jeg ved ikke, om de må. Hvor står det henne? Nej, det må det ikke. Du skal bare skyde alle ned, der har tænkt sig at komme. Er det bare dig, der går og tager alle vores skud, Frederik? Ej, nej. Eller jo, jeg har 7 stykker på mig. Hvor meget? Jeg må ikke få det, hvis jeg... Er jeg så god, hvis jeg har så meget på mig? Nej. Det er ikke god at få guld. Eller jo, du er rigtig god, hvis du dropper det til mig. Stop! Nej, jeg skal ikke dø endnu. Jamen, hvad får jeg? Væk. Du får ikke noget. Du får snart en god bue. Eller diamond armor. Nej, jeg vil hellere have bue. Hvis jeg får en god bue, så må du godt få mit bue. Jamen, jeg har ikke råd til en god bue. Så giv mig det, så skal jeg nok skaffe dig. Ja, hold da. Det her. Jeg kunne også skaffe dig det. Ja, det er super. Jeg ved ikke, om du så, Silas, så du min post inde på Facebook i øvrigt? Med at du streamer? Husk, der er nogen, der elsker dig. Lige præcis. Ja. Det var det, du havde sagt jo, fra de der Chili Claus nogen. Husk, at der er nogen, der elsker dig. Det er jo sådan en fin besked. Jeg skal jo bare ned på bilen. Ja. Husk på nogen, der elsker dig. Åh, no. Jeg har købt noget sindssygt, Nico. Jeg har købt. Det koster 50. Kan du se den her? Er det dejligt der? Nej. Hold jer med tanden klar. Yes! Tak, gutter, vi vandt. Hold jer. Der er en fyr lige der. Ui, kan man godt være usynlig i det her spil her? Man godt kan være usynlig. Ja, for det lige bare, der var sådan nogle bobler. Nej, tror jeg ikke. Eller jo, det kan faktisk godt være. Har lige øje med boblerne, og så bare smadrer det. Jeg kan ikke se. Der var en af korps. Der var et navn. Jeg ved ikke, om det bare var noget at se. Har sengen et navn? Okay. Der er skibet. Om sengen er en navn? Ja, ja, der står der står Defender over bed, så det... Hey! Udløb! Hvem råber høj? Det gør Tobinator. Det er sgu da Tobinator. Udløb. Hej Toby. Hvad er det? Du har været ude i skoven, simpelthen. Ja, jeg var ude i skoven sammen med Ymer i sengen. Det var sgu da hyggeligt. Det er rimelig mørkt, det var. Ja. Jeg kom til at kaste mine ting ud. Ja, det skal jo være langt. 3-4 ude i en mørk skov. Genial. Kan jeg vide, hvad det er at lave? hvad tænker du, at de har lavet, Silas? Ej, nu kom jeg til at kaste den igen. Hvad er det for en? Hold op for mig selv. Hvad fuck er det her? Au, boss. Åh. Hvorfor inventarer han mig hele tiden? Nej, jeg gider ikke spille mig. Mad Games 32 og Complex CSGO. Kom hen. Er det nogen, I kender, drenge? Kom. Hvem? Mad Games. Tak til Mad Games 32 og Complex CSGO. Jeg kender mig. Jeg startede med at følge mig også. Fuck, den er sej, mand. Det gjorde jeg også, da jeg fandt lidt ud af, at du var på en streamer. Så. Det er meget hyggeligt. Oh shit, du streamer stadig. Ja, det er mega hyggeligt. Fred, kan du ikke gå ud på nogle diamondøerne og tage en diamond? Oh, jeg tror, jeg kan springe der seng i sådan en. Jeg har lige drukket 1,5 liter multijuice. Oh. Det er voldbrødderen. Du har ikke gået i maven. Jo. Jo. Ja. Jo.
Åh, ja. Ej, jeg var tæt på at skyde en ud over hovedet. Hvad sker der ellers for dig, Tobi? Det er ikke noget. Nå. Hvordan går det med løg? Enjoyer du life? Ja. Så godt. Ja, det er ikke rigtig noget. Og ud til et skov. Altså, for en jord, man. De sidste tre dage, der er gået seng kl. 5, fordi jeg sådan ikke kunne sove, så... Årh, oh, shit. Det er ikke så godt. 5 i dag, så jeg kan da... falde aldrig sådan. Ja, jeg står så op klokken 4:30. Ej, okay. Ah, jeg stod op lige med altid. Så jeg stod op til morgen, til aftensmad. I skøre. Men jeg kan godt huske det fra back in the day, da jeg selv var young. Det er good times, sådan noget. Jeg ved bare, hvis jeg er uheldig, så vågner I lige klokken 7 om morgenen tidlig. Så det er altid sådan lidt bittert at have den i baghånden. Det er faktisk forfærdelig, eller rimelig vildt, fordi jeg har aldrig vågnet til, eller ikke der. Der vågnede jeg altid klokken 10 eller sådan noget. Gjorde du det? Ja, så har mine forældre sagt det. Nice. Ja, men lige, han kan også godt, hvis ikke der foregår for meget, så kan han godt sove længe, det er godt nok. Så det håber vi da på, at han gør i morgen. Nu kommer han jo også ret sent i seng, ja. Play. Er I herinde på Discord næsten hver aften, eller hvad? Sådan? Vi er herinde, okay. Eller så... Stort set hele dagen. Det meste af aftenen. Okay. Ja, og så om natten og sådan noget. Det vil sige, at hvis jeg så sidder og græder lidt og savner jer, så kan jeg altid bare hoppe på her. Altså, hvis du går ind, så er der nok altid nogen online. Okay. Optur. Eller så i hvert fald lige skal besked, så er der nok... Så kommer jeg nok ind. Ja, fedt. Hey, fedt. Frederino, hvor er du? Frederino! Jeg er her og bygger mit hus. Det er så for også, det er også et cute navn, hva? Frederino. Så kan du købe Frederino. Kan jeg? Mhm. Men det er kæft. What up, Frederino? Fuck. Så skal jeg sgu da bare have fucking mange pile, mand. Hey Tobi, ved du hvad jeg spiller? Nej. Vi starter med M. Vil du vide det? Roblox. Minecraft. Det starter med M. Spiller du Minecraft? Jeg spiller Minecraft. Nej, makker. Minecraft. Det er et godt spil, ja. Ja, det er et drengspil. Det er et hyggespil. Spiller Minecraft og hører boys. Jeg er nok mest i sådan nogle spil, hvor man sådan kan vinde noget. Kan man spille også i Minecraft? Hvad vil du vinde? Er der vinde? Det der program for ultra? Ære! Og vinde kampe og sådan noget, som er den bedste mand. Nå, på den måde. Guld og ære. Det er de spil, jeg mindst kan lide mere, fordi jeg er blevet så gammel. Ja, fedt. Jeg har det lige omvendt, fordi jeg er blevet så old. Ja. Jo mindre jeg skal konkurrere med nogen, jo bedre. Er du kun 38 eller sådan? Og det er sgu også old. Ej, min mor hun er 40, mand. Jamen, sidder hun måske og spiller Call of Duty? Der kan du bare sige. Ja, det er en okay. 40. Det er fordi, det kan man ikke holde til, når man er så gammel. Jeg elskede engang at spille Battlefield. Fuck, jeg har spillet meget Battlefield. Og Battlefield, jeg har spillet mega meget Call of Duty også. Det har jeg også. Både den gamle Call og Call of Duty 2 også. Det er helt vildt, mand. Mormor for 3, det her spil over 2.000 timer. Ja, jeg har spillet Modern Warfare 2, men fede spil, ikke? Fede spil. Toren, den har jeg også spillet i over 2.000 timer. Jamen, der kan I bare se. Men nu, jeg kan ikke holde til mere. Det går for stærkt, og jeg er for gammel, og... Jeg kan ikke drikke min te, og... men der er meget galt. Min hofte skrider ud, og... men altså... Det med hoften var løgn, men okay. Still.
Åh, fedt. Silas, hvordan laver du den der? I chatten? Du går, du trykker på emojis, og så ruller du helt ned. Og så er der nogen hernede. Det er nemlig nødvendig. Jeg fucking elsker den. Bare sådan en. Han er også flot. Frederik, der er nogen på øen, der er nogen på øen. Tobi, har du set det der billede, som jeg har lavet til Kim? Er det ikke totalt fedt? Hvordan ved du det? Fordi der stod Travis Fitter. Hvor er han henne? Han er... Okay, han er væk nu. Det er derfor, man køber det, der hedder en trap, fordi... Så når der står Travis Trigger, så ved vi, der er nogen på øen. I play Pokemon Go every day. Ej, stop, ej. Lucas is skriving to me. Lucas? Jeg skulle lige, han skal komme på. Lucas? Ja, hvad fanden laver han? Hvorfor er han ikke på? Det er syg. Ja, man. Holdest i. Mr. Lucas! Martin. Ej, Fred, du skal lige have Martin til den her. Han er det. Han gider bare ikke komme ind. Nej, fordi der står ikke, han er offline. Så han er ikke alt. Jamen, jeg har sendt ham linket. Ja. Han giver sgu ikke høre på vores lort. Ja. Velkommen til Working Mountains. Det er rimelig forfærdeligt, fordi jeg har streaks med en kund. Hvad? Jeg har streaks med en kund. Der kom han jo. Der kom det Lord Lucas. Prøv Lucas, mand. Er det Lucas? Ja. Hvad helvede, Lucas? Lucas, du skal. Din bandit. Nå, Kim, det var en god stream, du havde den anden dag. Ja, tak skal du have. Ej, hvor blev dig, Fred, du var med det. Det var så også for sindssygt, hvordan Fred kan vand alt. Ja. Det var konge. Han er streamer ikke snart igen, det var faktisk rigtig. Han har lige streamet. Jeg streamer lige nu, og har streamet i 2 timer og 12 minutter. Ej, men det er fordi mit data, det er udløbet, så jeg kan ikke se, når folk gik online mere eller nu. Hallo, du skal bare... Du får en e-mail op det hver gang, du går online. Det er ikke noget med data at gøre. Jeg tjekker alle mine mail, den er fyldt med alt muligt. Ej. Alt muligt. Hvad spiller I? Minecraft. Eller de gør. Tobi, spiller du Minecraft? Ej, jeg spiller sgu ikke Minecraft. Gud, jeg ved ikke, hvad jeg skal... Jeg sidder bare hygger. Du skal... Hvad er det? Du skal gøre noget væk i det ekko. Ja, den må du egentlig gøre. Lucas. Jeg har bare spillet noget poker, faktisk. Ja, ekko. Dem, Lukas, det er hver gang, vi taler, skal vi høre os. It doesn't matter. Sæst. Ja, jeg lukker sgu også ned nu. Nu slukker jeg for streamen, så tak til dem, der kigger med. Sov godt. Godnat. Dejligt. Ja. Nys. Kys. Kærlighed. Husk, der er nogen, der elsker jer. Vi ses. Det står der jo på de der... Husk, der er nogen, der elsker jer. Chili Claus.